Ja, hallo, det er Banankongen. Ja, dags. Ja, jeg vil høre, om I har nogle citroner. Ja, det har vi. Okay. Jamen, det skal være ubehandlede citroner. Ja, det har vi også. Okay. Jamen, jeg ringer bare, fordi at sidste gang, der havde I ikke en skid, da jeg kom. Det er bare ikke godt nok. Jeg er så virkelig ked af. Så jeg håber for dig, at der er nogen nu, når jeg kommer. Merde eller. Ja, farvel. Vi ses lige om lidt. Hej, velkommen til. Ja, hej. Det var mig med citronerne. Nå ja, det er rigtigt. Ja, nu skal du høre det, fordi jeg skal holde fest her i aften, og jeg skal være fucking stiv, og jeg har faktisk lidt travlt. Nå. Men jeg har hørt lidt fuld synge om, at man putter ubehandlede citroner i drinksen. Kan det passe? Ja, lige præcis. Det er fordi, her har vi en ubehandlet citron. Og den er ikke, den er ikke overfladebehandlet. Og det betyder, at man kan bruge skralden på den. Og så passer det perfekt til at putte i en drinks. Det var super. Så det er lige præcis det, den her, du skal have. Det er det. Ja, Tak for det. det var slet. Du må have det rigtig godt. I lige måde, du. Tak. God dag. Ja, det er Og aften og fest og det hele. Tak. Ja. Hej. Hej, hej.